Velkommen til den her video her. Det her er en lidt anderledes video. I hvert fald den måde, vi starter den på. Jeg skal faktisk tilbage her lige om lidt og fortælle nogle ting om oppen. Jeg har 5 ting der. Så tænker jeg ellers, at jeg lige først vil vise jer det her sted her, jeg har fundet. Det er lige lidt ude for Roskilde. Der er en masse køer, der går frit, hvor man godt kan gå her. Det er faktisk meget hyggeligt. Og så kan man gå helt derud. Så jeg tænker, at jeg tager lige hurtigt og går derud, og så ses vi derude. Hej du. Nå. Eller ikke. Kom. Kom her. Ja, du er en kedelig lille en. Kom. Hej. Ja, du ligner en, der gerne vil snakke. Nå, så kommer vi ud i oppen, som I godt kan se. Men som jeg prøvede at fortælle før, derude på den der store mark, så skal vi ud og tale om 5 ting, jeg faktisk rigtig godt kan lide ved bilen. Det jeg absolut elsker mest ved den, det er, at den er simpelthen så billig. Hvis jeg ikke regner service med, som selvfølgelig koster lidt forskelligt, alt efter hvilke service det er, man skal have lavet, og hvem man er, der skal have lavet det, hvorhen i verden. For mig, det koster 500 kroner at skifte olie, så det er jo relativt billigt. Og så resten, det er bare, hvad man selv er op til. Så, men altså, den er billig i forsikring, den er billig i ejerafgift. Det er en af de billigste biler, man godt kan få. Den koster, så vidt jeg husker, 660 kroner, eller 690, lige derimellem. Og det gør jo det til en virkelig billig bil at køre i. Og når den samtidig kører omkring de 20 km literen i gennemsnit, så kan man jo ikke bare have andet end et smil, når man er ude at køre. Fordi man bare ved, at det er så billigt at køre rundt. Så det er lidt ligesom 2 punkter i en her. Jeg har talt dem for 2 separate punkter, fordi at jeg nyder hver gang, hvor jeg er ude at køre, så nyder jeg at sidde og kigge på kilometer literen. Og desto højere det er, desto større smil har jeg. Forleden der kørte jeg for eksempel hele vejen til Ringsted. Det var en tur på lidt over 100 km. Der kørte jeg i gennemsnittet 23 km literen. Og jeg må sige, at jeg var faktisk rigtig imponeret over det tal. Fordi normalt så kører jeg omkring alt imellem 17 og 19 km literen. Så det var faktisk temmelig overraskende at kunne køre så langt på literen. Så det er jo lidt sådan en konkurrence, jeg har med mig selv, det er at se, hvor langt jeg faktisk godt kan køre på literen. Selvom den er langsom, ikke langsom, den har jo kun 60 heste, så er den faktisk stadig sjov at køre. Og det er fordi, det er sådan en lille bil, der er nem at køre. Så det er ikke fordi, man kører for stærkt som regel, selvom man prøver at presse den lidt. Man kører lige omkring det, man må. Så den er faktisk også kørekortvenlig. Der skal i hvert fald gøres meget for at miste både bil og kørekort. Bilen som standard, den er faktisk relativt god lyd i højtalerne. Nu har jeg selvfølgelig opgraderet mine højtalere, og det har jeg selvfølgelig heller ikke fået filmet, fordi det var ikke fordi det var slemt, men det var ikke lige som jeg havde håbet på det var, desværre. Det var lidt mere besværligt.
Men hvis vi tager udgangspunkt i de højtalere, der sidder i nu, det er ikke fordi, det er blevet meget bedre lyd, men det er blevet en lille smule bedre. Så derfor så tager jeg lige og sætter en sang på her. Den er godt nok fin, den der Golf på siden af mig. Savner godt nok min gamle der. Det lyder altså godt, sådan en R35 der. Uha, det får man altså et smil på. Så. Damn. Også bare duften af den. Ej. Uha. Det er altså en lækker vogn. Nå, tilbage til videoen. Det hedder... Jeg elsker faktisk også det her soltag. Det er sådan lidt hate-love. Med den i hvert fald. Men altså, på sådan en sommerdag, så er det rigtig rart. Det er selvfølgelig lidt irriterende, når solen står direkte ned i øjnene på en. Så tager vi selvfølgelig bare og hiver den her frem igen. Det er jo ikke meget værre. Ej, hvor bliver man liderlig af sådan en lyd der.